Det helt fantastiske er jo, når vi kører ind og samles, alle deltagerne på Team Rynkeby på én gang. Det er en ganske særlig dag. Det er Team Rynkeby, der ankommer til Paris. Vi kom fra alle sider, vi kom fra øst og vest, vi kom fra nord. Der kom sågar et enkelt hold fra syd. Men vi er landet alle det samme sted. Og det er her, at festen og følelsen og sløjfen bliver bundet på, at vi gjorde det, og vi gjorde det sammen. Det er udklædning på cyklerne. Det er tårer, der løber ned af kinderne. Det er fædre, der kysser deres børn. Det er mødre, der står og er klar til at kramme. Det er moren, der kommer cyklen ind i Paris. Det er faren, der har et barn, der har været syg engang, som nu er cyklet til Paris. Vi har vores egne børn, men det er nogle helt andre børn, vi cykler for. Vi kender dem ikke, men vi ved, de er der, og vi vil gøre alt for at hjælpe dem. Fordi vi er Team Rynkeby, og vi cykler for børn med kritisk sygdom. Og det tænker jeg ikke, man ser ret mange andre steder i verden. Vi er en del af noget større, noget uselvisk. Vi er en del af Team Rynkeby.